Tak. Kan I høre mig også op på de bagerste rækker? Ja. Jeg hedder Søren, og jeg er forskningsleder i VIAs program for energi og klima. Og de fleste af jer kender sikkert VIA. Vi er en professionshøjskole med knap 20.000 studerende, 2.000 ansatte. Og tilbage i 2013, der fik professionshøjskolerne i Danmark forskningsret. Og siden da har vi været i gang med at bygge forskningsmiljøer op på VIA. Og det er også derfor, jeg står her i dag. Jeg er geolog af uddannelse. Man kan sige, at i forhold til universiteterne, så er vi en smule anderledes, fordi vi har et meget stort fokus på anvendelsesorienteret forskning. Forskning, som når helt ud til praksis. I kan se det billede her, det er fra vores termovej, som vi snart skal til at sætte i drift. Det er en anden historie. Men det er faktisk en vej, vi har bygget. Vi har bygget 2 veje, vi skal også til at bygge nogle huse, så vi har også et vandværk i en container og så videre. Så det er det her meget sådan anvendelsesorienteret, praktisk orienteret forskning, som vi bedriver på VIA, fordi impact, altså fra forskning til forandring, det er det, der er væsentligt for os. Så i forhold til energipæle, hvorfor skal man overhovedet interessere sig for energipæle? Det bliver forhåbentligvis klart for jer i løbet af den her præsentation. Men hvis vi skal starte med den sådan helt overordnede ramme for energi, så er vi jo i gang med en grøn omstilling af vores energiproduktion på verdensplan. Eller vi prøver i hvert fald. Og når man snakker vedvarende energi, så selv folk i energibranchen, men også typisk helt almindelige mennesker, de tænker automatisk på vindmøller og solceller, der laver strøm og grøn strøm osv. Det er som regel det, man hører, når man snakker om vedvarende energi. Men elproduktion er faktisk en begrænset del af den samlede energiproduktion her i Europa. Det er under en fjerdedel. Det, der virkelig fylder, det er varme- og køleforsyning, altså varme- og kølesektoren. Den står for cirka halvdelen af alt det energi, vi producerer. Rigtig meget af den er stadig fossil. 3/4 er stadigvæk produceret med fossile brændsler. Så der er et kæmpe stort arbejde foran os med at få omstillet den her sektor. Vi joker lidt med, at vi kalder det elefanten i rummet. Det er den, man aldrig snakker om, for det er ikke særlig sexet at snakke om varmeforsyning. Det er faktisk ret kedeligt for de fleste. Det der med store vindmøller og kæmpe vinger og hvor brede er de og sådan noget, det er noget, folk kan forstå og synes er rigtig sjovt. Men det er her, det store arbejde ligger. Det er altså i varme- og kølesektoren, og det er det, som energipæle har noget med at gøre. Så hvordan ser det ud her i vores lille andedam her i Danmark i forhold til den her grønne omstilling? Danmark er jo berømt for fjernvarmen, og den kom jo til efter oliekriserne i 70'erne. Der blev man enige om fra politisk side, at vi er nødt til at gøre noget fornuftigt med det her. Så vi havde faktisk nogle politikere dengang, der gerne ville noget fornuftigt. Hvem skulle have troet det? Så fjernvarmen er vidt udbredt i Danmark. Cirka 2/3 af danskerne har fjernvarme i dag. Der kom en rapport fra Aalborg Universitet tilbage i 2021, hvor man i det mest positive scenarie vurderer, at ca. 70% af danskerne kan få fjernvarme. Resten, de kan ikke få fjernvarme. Der må man finde andre løsninger, og det er jo typisk varmepumper. Kølebehovet i Danmark, det vokser. I 2016, der var det ekvivalent til cirka, hvad der svarer til varmeforbruget i 500.000 husstande i Danmark. Det er formentlig højere i dag. Jeg kan ikke finde nogen nyere tal. Halvdelen af det her kølebehov, det udgør så det, vi kalder komfortkøling. Og en varm sommerdag, og solen står og skinner ind her, så kan der blive ret varmt i sådan et lokale som det her. Og det man så kan gøre, det er at regulere temperaturen nedad ved at køle rummet ned på forskellige måder. Aircondition eller andre metoder. Det her har også noget med energipæle at gøre, det skal I få at se. Så grundlæggende i den grønne omstilling, vi skal stoppe med at brænde ting af. Det er termodynamisk kriminalitet i forhold til at levere varme ude i bygninger. Der skal vi bruge varmepumper. Så vi er i gang med at elektrificere varmeforsyningen i Danmark og på verdensplan. Vi kommer til at se nye energikilder, geotermi. Der skal vi ofte også bruge varmepumper for at opkvalificere energien til fjernvarmenettet. Overskudsvarme, der er rigtig meget overskudsvarme, og vi udnytter kun en lille del af det. Så det kommer vi også til at se, at vi i stigende grad skal udnytte. Der skal man også bruge varmepumper. Vand er også en kilde til energi. For eksempel havvand.
Der er sådan noget som havvandsvarmepumper er også en del af løsningen i sådan en by som Aarhus for eksempel. Så elektrificering er helt centralt. Jeg vil godt lige vende tilbage til det her med køling. Så hvorfor vokser kølebehovet i Danmark og i bygninger? Og det er jo fordi, vi bygger efter en mere og mere snæver energiramme. Og det er jo rigtig fint om vinteren, fordi så bruger vi mindre energi på at varme vores hus op, fordi vi isolerer dem bedre. Problemet er bare, at om sommeren, så får vi også her i Danmark, som ikke er et særligt varmt land, problemer med overtemperaturer. Her er en historie fra DR her i sommeren med Dennis og familien, der skulle ud og sove på trampolinen, fordi de simpelthen ikke kunne holde ud at være i deres hus om aftenen. Og der var et link til en undersøgelse, der er lavet af Bolius for nylig, der viser, at det største problem i nybyggeri, det er faktisk overtemperatur. Så det kommer vi også til at skulle forholde os til i fremtiden. Termisk komfort handler ikke kun om at fryse, det handler også om at have det for varmt. Og når det bliver rigtig varmt, så bliver varmen også farlig. Der er sundhedsrisici forbundet med det. Så nu er scenen sat for at snakke om energipæle. Så jeg har allerede nævnt geotermi. EU-kommissionen definerer geotermi som den energi, der er i jorden, fra jordoverfladen og ned efter. Den traditionelle opfattelse af geotermi, det er det her varmevand langt nede i jorden. Men faktisk så er det den energi, der er i jorden, og så ned efter, her fra jordoverfladen. Så når vi snakker energipæle, så snakker vi også om at udnytte geotermisk energi. Energi til opvarmning, men også energi til køling. Så den nemmeste indgang til at forstå energipæle, det er, at man kan se det som et jordvarmeanlæg. De fleste ved, hvad et jordvarmeanlæg er. Det er sådan noget med nogle slanger ude i græsplænen, der tager noget varme ind, og så ind til en varmepumpe, og så varmer man bygningen op. Det er den, I ser over til venstre. Det er den helt klassiske, med sådan et horisontalt jordvarmeanlæg, hvor de her varmeveksler, de ligger ude i græsplænen. Så er der den dyre løsning med boringer. Det er ikke altid, der er plads til de her slanger. Det kan også være, at man har nogle penge at gøre med. De er dyre, de her boringer. Til gengæld får man en bedre kilde til sin varmepumpe. Det er også typisk det, man bruger til store jordvarmeanlæg. Tirpitz-museet, hvis der er nogen af jer, der har været på det, har sådan et jordvarmeanlæg, som er baseret på boringer. Og det bliver brugt både til opvarmning, men også til afkøling. Så er der den sidste herovre, energipæle. For at forstå, hvad energipæle er, så skal man først forstå, hvad en funderingspæl eller en piloteringspæl er for noget. En piloteringspæl, hvis vi tænker på Vejle her, så er vi nede i sådan en ådal. Og der har været noget istidshav indover på et tidspunkt, og det her vandløb, det ligger og kører frem og tilbage. Så det, der sker, det er, at der bliver aflejret noget organisk materiale, og det er blødt. Det kan du ikke stille en bygning på. Hvis du gør det, så brænder den sammen, kort sagt. Så det, man gør med en piloteringspæl, det er, at man hammer det ned igennem, indtil man når ned til noget, der er fast, eller man har så meget modstand på pælens vægge, at det kan bære bygningen. Det er det, som er funktionen af sådan en funderingspæl. Så de her, de skal hamres ned, uanset hvad. Så er det jo smart lige at støbe sådan nogle slanger ind, som I kan se på den her skrællede energipæl herover. For de her jordvarmeslanger støbt ind i pælen, det er forholdsvis billigt. Det koster måske for en pæl på knap 20 meter 1.500 kroner i mere omkostning. Og når du så får hamret den ned, så har du sådan set en veksler ned i jorden, du kan bruge til at trække energi ud, eller afgive energi, eller afhængig af, hvad du har brug for inde i bygningen. Så der er et eller andet potentielt smart ved det her koncept. Så hvad er en varmepumpe for noget? En varmepumpe kan flytte varme fra et koldt sted til et varmt sted. Nu så er der jo flere naturfagslærere, så I ved selvfølgelig, hvad det er for noget. Men lad os lige gå igennem, hvordan det overhovedet kan lade sig gøre. Så vi har den her brinekreds. Det er vores veksler nede i jorden. Det er den blå slange, som er over til venstre. Der kører en brine ned i pælen, og den vender tilbage. Den brine er kold, når den kommer derned, og så bliver den varmet op ned i pælen, og kommer tilbage og kommer ind i varmepumpen. Så veksler den energi over til en kreds ind i varmepumpen, hvor der er en væske, som har en særlig egenskab, der gør, at den fordamper, når den så får overført den her energi fra den her brine. Det bliver til en gas. Det kommer op i en kompressor, bliver trykket sammen, så bliver det varmt.
Og den her varme gas kan så afgive sin energi til varmesystemet inde i huset, gulvvarmesystemet eller varmt brugsvand. Og så kondenserer gassen her, så vi udnytter det her faseskift på den her væske til at overføre energi ud fra den kolde jord ind til den varme bygning eller til den varme brugsvandsbeholder. Det skal vi selvfølgelig bruge noget energi på, men det er sådan, at når vi har en jordvarmepumpe, når vi bruger en enhed energi på at få den her proces til at køre, så får vi cirka 3-4 enheder varme ind i bygningen. Det er derfor, at det er smart at bruge varmepumper end at brænde ting af. Fordi når vi brænder ting af, så er det i allerbedste fald 1 til 1, men ofte mindre, fordi vi har en eller anden form for reduceret effektivitet. Det er derfor varmepumper kommer. I forhold til luft-vand-varmepumper er det også værd at nævne, at jordvarmepumper er mere effektive, fordi det er sværere at trække energi ud af luften og overføre den til en væskekreds, end fra en væskekreds til en væskekreds. Og så er det sådan, at luften er som regel koldere end jorden om vinteren, når vi har brug for varmen. Så derfor kan vi se, at de er mindre effektive. Nu vil jeg gå tilbage her til Vejle, fordi vi har lavet en del arbejde her i Vejle ude i det, der hedder Rosborg. Man bruger rigtig mange pæle her i byen til at stille bygninger på, af de årsager, som jeg har nævnt tidligere. Og der er også eksempler her med energipæle. Så vi er herude i Rosborg, ude i den vestlige del af Vejle, på Rosborg Gymnasium. Og her ser I nogle pæle, der stritter op af jorden. Det er helt almindelige funderingspæle over til venstre. I 2012 der fik Rosborg Gymnasium en tilbygning mod syd. Den er ramt ind heroppe på 4.000 kvadratmeter, som står på 219 af de her energipæle. Der sidder en 200 kW varmepumpe. Den er alt for stor til de her 219 pæle, så systemet har ikke kørt sådan vildt godt. Men det er simpelthen en designfejl, og vi har været inde og slukke for den ene kompressor for at få effekten ned på 100 kW i stedet for, fordi der er simpelthen for få driftstimer på den her varmepumpe. Den her tilbygning bruger ca. 135 MWh varme om året og 32 MWh køl. Og det er sådan et fuldt monitoreret system her, hvor vi har temperaturmåler og energimåler siddende rundt omkring, som har gjort os i stand til at forstå, hvordan sådan et system her fungerer. Så vi har nogle pæle nede i jorden, hvis I kigger på diagrammet over til venstre, og der kommer så noget varme ind i en stor akkumuleringstank, som så sender varmen ud til radiatorer og så videre ud i bygningen. Og så er der også mulighed for at lave det, der hedder passiv køling. Og det er sådan, at ventilationssystemet hernede i den her bygning, der sidder nogle køleflader, hvor der kan cirkulere væske, som veksler direkte ned på den her brine, som jo er kold på jorden. Det vil sige, at varmen inde i bygningen kan løbe ned ad bakke, termodynamisk set, og ned i jorden, ved at vi bare cirkulerer. Så der er ikke noget kompression i det her. Det er ikke ligesom aircondition. Det er det, der hedder direkte køling eller passiv køling, som er 10-15 gange så effektivt som de her traditionelle kølemaskiner, man ser rundt omkring på bygninger. Og så er der en anden fordel ved det også, det er jo, at når vi tager varmen ud af bygningen, så fører vi den jo ned i jorden, og så genoplader vi jorden til fyringssæsonen. Så det er en måde at lave sæsonvarmelæring på også. Så man får både termisk komfort ind i bygningen, og man genoplader også jorden til fyringssæsonen. Så det er i virkeligheden ret smart. Lad os prøve at kigge lidt nærmere på, hvad det er for noget arbejde, vi har lavet hernede. Vi har haft 2 projekter med energipæle. Jeg vil kun snakke om det ene i dag, og det er et PhD-projekt. Jeg havde en spansk pige, Maria, i 3 år, som lavede en masse arbejde hernede ved Rosborg Gymnasium. Eksperimentelt og teoretisk arbejde, hvor vi kiggede på energipæle til individuel forsyning, altså forsyning af en enkelt bygning. Man kan også tænke energipæle ind i kollektiv forsyning. Det er en anden god historie. Det kan være, at jeg kan komme og fortælle den en anden gang. Men den vil jeg holde mig fra i dag, fordi det er der ikke tid til at snakke om. Så i dag er det alene til forsyning af en enkelt bygning. Maria, hun kiggede på Rosborg Gymnasium og havde mulighed for os at lave nogle eksperimentelle tests på pæle.
nogle af de her energipæle. Det her, det er et termisk responstestudstyr. Det kan vi koble på en pæl. Der sidder de her PE-rør, som går ned i pælen og kommer op igen. Så vi kan koble på. Så har vi en væskekreds, som vi kan cirkulere. Og så inde i instrumentet sidder der en vandvarmer. Så vi kan varme væsken op med en kendt varmerate. Og så kan vi måle temperaturstigningen i pælen. Og der sidder en kampstopmåler derinde, ligesom vi kender fra jeres fjernvarmesystem derhjemme. Den sidder og måler det hele og gemmer det, så vi kan analysere data senere. Det næste arbejde for Maria, nu havde hun alle de her eksperimentelle data, det er jo typisk, det er jo den her videnskabelige metode, så skal vi hjem, og så skal vi have lavet en model for, hvordan den her temperaturstigning er, som baserer sig på helt velkendte fysiske principper. Nu er der en del naturfagslærer her, men sådan noget som energibevarelse, og de her styrende differentialligninger for temperatur i jord. Det bruger vi til at lave beregningsmodeller for, hvordan ser den her temperaturstigning ud i pælen. Fordi hvis vi forstår det, så forstår vi også, hvad der sker nede i pælen, når vi kobler en bygning på, som begynder at trække energi ud og lægge noget energi ned osv. Så det er det her teoretiske arbejde i sådan et PhD-projekt. Så det er beregningsmodeller, og dem validerer vi med de her tests, vi har lavet, som jo er rigtige, ægte data, som modellen jo gerne skal passe sammen med. Så her ser I en målt temperaturkurve, det er de små sorte prikker. De kan godt være lidt svære at se, fordi modelkurven her, den ligger præcis oveni. Så de her computermodeller, vi har, simuleringsværktøjer, de er rigtig gode til at forudsige, hvad der sker med brinetemperaturen nede i pælen. Og hvorfor er det vigtigt at kende brinetemperaturen? Hvad sker der ved sådan hvis vi har gjort noget galt, og brinetemperaturen falder for meget? Så begynder pælen at blive kold. Hvis vi kommer ned omkring 0, så begynder jorden at fryse omkring pælen. Det er rigtig, rigtig skidt, fordi for mange pæles vedkommende, der ligger bæreevnen i den modstand, som pælen har på siderne ud mod formationen. Og pælen, den krymper, når den bliver kold. Og når jorden fryser, så kommer der også et lille mellemrum, så mister den sin bæreevne. Og hvad sker der så? Så falder bygningen sammen. Så det her, det er sgu alvorligt. Så vi skal være i stand til at kunne beregne de her temperaturer, og vi skal være rimelig sikre på, at vi gør det ordentligt, så vi kan garantere, at vi ikke kommer til at fryse pælen ned, og vi stadigvæk kan levere det, som bygningen har brug for i forhold til varme og køl. Maria, hun lavede for det her, det var en erhvervs-PhD sammen med Centrumpæle, som også ligger her i byen. Maria, hun lavede et designværktøj til dem, som de bruger nu i deres projekter med energipæle. Som ud for rammeplanen, det her det er en rammeplan for den her bygning, som Rosborg Gymnasium har, som er givet på forhånd, fordi det er trods alt vigtigere, at man har de pæle, man skal bruge. Det skal ikke dikteres af varme- eller kølebehovet for bygningen. Der er nogle strukturelle ting der, som er vigtigere end varme- og køleforsyning. Så hendes program går ind og siger, den og den og den og den og den og den pæl skal være energipæle. Og det har jo noget at gøre med, at sådan nogle pæle her må ikke stå for tæt på hinanden, fordi så spiser de af den samme energi nede i jorden. Så der er den her vekselvirkning mellem pælene. Og der kan vi også bruge et rigtig fint princip for fysikken og matematikken, det der hedder superposition. Det kan vi gøre både i rum og i tid. Så det er også noget af det, der er bygget ind i det her, så de her pæle, de ikke kannibaliserer på hinanden. Det interessante her er, at Maria fandt ud af, at de kunne have nøjes med 148 pæle i stedet for de her 219. Så de har en eller anden form for overkapacitet. Og det var der, vi fik tanken om, kan vide, om man kunne levere det til naboen, for eksempel. Det her ideen om kollektiv forsyning kommer ind. Der er nogle interessante perspektiver, men det når vi ikke til i dag. Bare lige som kronen på værket, så Bjarke Engel, som vi formentlig kender, hans nye hovedkontor i København står på energipæle, som er designet med det her værktøj. Så det er sådan en god historie for os. Nu vil jeg vende tilbage til det her med at kunne køle med pælene, fordi det er også noget af det nye, som er interessant, når vi bruger geotermisk energi på den her måde, altså de her meget overfladenære lag nede i jorden, som er kolde. Vi prøvede at lave en eksperimentel test på Rosborg Gymnasium. Vi fik lov at låne gymnasiet hen over sommeren. Det problem, der er med det, er, at der ikke er nogen mennesker i bygningen. Til gengæld så er bygningen voldsomt belastet af sol,
så den bliver meget varm. Jeg ved ikke, om I kan huske sommeren i 2018. Den var rigtig varm, rigtig tør. Så det var faktisk super godt. Så det er sådan, nede på Rosborg, der har man mulighed for at lave passiv køling i de her rum, som I kan se, som har en farve. Både de røde og de blå. Vi valgte nogle referencerum ud, hvor vi sagde, at dem vil vi ikke køle i. Vi vil kun køle i de blå, fordi vi skal ligesom have noget at sammenligne. Så satte vi temperaturmålere op i alle rummene og fugtighedsmålere. Og så kørte vi ellers fuld skrald på det her kølesystem. Vi satte sætpunktet til 15 grader. Det vil sige, at den styrede efter 15 grader. Det er umuligt at opnå, men det var for at se, hvor meget kan vi faktisk presse ud af de her energipæle. Så 2 referencerum uden køl. Kølet areal 668 kvadratmeter i løbet af testen, og vi kølede 11 timer hver dag fra 7 til 18. Så lad os prøve at se, hvordan det så ser ud. Hvis I kigger over til venstre, så kan I se en rød kurve, og I kan også se noget, der sådan flimmer omkring. Det, der flimmer omkring, er det, vi rent faktisk har målt. Det kan godt være lidt svært for øjnene at kigge på noget, der kører så meget op og ned, for det kører op og ned hver dag, så det bliver meget sådan noget her. Så vi har ligesom lagt sådan en tendenslinje ind. Så har vi referencerummene, det er den blå kurve. Så vi har taget temperaturen ned fra de her overtemperaturer omkring i den varmeste periode, 27, op mod omkring 29 grader, og så ned på et par 20 grader, op mod omkring lige over 24 grader. Og så kan I se, at auditoriet her, det er faktisk for koldt i længere perioder. Hvis man regner den termiske komfort, det kan man faktisk regne på, så vil der være folk der vil være utilfredse med, at det simpelthen er for koldt. Og det auditorium, vi testede på, det har i forhold til rummets volumen forholdsvis lille vinduesareal. Det er derfor, det er lettere at køle det ned. Men det, der er pointen her, det er, at vi kan gå ind og regulere temperaturen ned. Vi kan regulere den termiske komfort ved at lave det her passiv køling. Og nu kommer det gode budskab, det er, hvis vi kigger over på køleeffekten, så når vi op omkring på de varmeste dage, op omkring 50 watt per kvadratmeter. Og herover er virkningsgraden på kølen, fordi vi målte også elforbruget imens. Og det er jo bare en cirkulationspumpe, der står og kører. Og vi ligger op omkring de her, vi har et gennemsnit omkring lige under 25. Og hvis I husker, hvis man kender lidt til virkningsgrader på varmepumper, de ligger ned omkring en 2, 3, 4 stykker. Så det her det er en meget, meget effektiv måde at køle på. Og så var der den sidste fordel. Det er jo, at vi lagrer jo energi i jorden. Og vi har bestemt her, at det, vi har lavet i jorden, svarer til det årlige varmeforbrug i 2 store nybyggede parcelhus uden varmepumpens bidrag. Det vil sige, hvis vi tog den energi og hævde den tilbage igen, så kunne vi varme 2 parcelhus op hen over et år. For den energi, som vi har lavet her i den her periode. Så der er et eller andet her, som er nyt og potentielt smart. Nu vil jeg gå over og slutte af med at snakke lidt om undervisningstemaer, man kan berøre med det her. Som I kunne se, så er der noget omkring energieffektivitet, termodynamik og virkningsgrader. Der kan man godt lave nogle fine eksempler her. Jeg skal nok sætte lidt mere kød på det her. Integralregning, matematiske løsninger til varmeledningsligningen, kalorimetri, hvor meget energi er der i selve pælen. Hvis man begynder at regne på det, så kan man godt se, okay, vi kan overhovedet ikke levere det, som bygningen har brug for med den energi, der er i pælene. Vi er også nødt til at termisk aktivere jorden for at kunne levere det her. Det er derfor, det er geotermi. Altså, så det er en måde at vise det på. Differentialligninger, jeg ved ikke, hvor meget man berører det i forhold til jeres baggrund. Ordinære og partielle differentialligninger, langtidsudvikling i jordtemperaturen, den har meget, meget kritiske parametre. Der skal vi løse differentialligninger for at kunne gøre det. Emissionsberegninger, reduktion i CO2-udledningen med energipæle, for eksempel EPD'er, LCA og den slags ting. Der ligger EPD'er også på pælene her. Så er der noget erhvervsøkonomi, nutidsværdiberegning, tilbagebetalingstid og sådan nogle ting der. Fordi en ting er at have en fed løsning, men hvis den er meget, meget dyr, så ved vi bare erfaringsmæssigt, så dør ting. Det er ultimativt prisen på ting, der er afgørende. Så termodynamik, Carnot, virkningsgrader, Carnot-cyklus osv. Det her omkring varmepumper og sådan noget, og hvorfor Carnot-virkningsgraden den altid er højere end den, man måler i virkeligheden og så videre.
differentialligninger, Fouriers lov, varmeledningsligningen, differentialligningen her med varmeledningsligningen. Der er også noget omkring det, man kan inddrage, hvis man underviser i matematik og fysik. Integral regning. Det her er faktisk en måde at vurdere langtidsudviklingen i temperaturen af brinen. Og der er jo et fint integrale her. Og vi har jo lige fundet ud af, at det faktisk er ret afgørende, at vi kan finde ud af at løse en integrale. Så vi har en idé om, at brintemperaturen er om 20-30 år i den her pæl. Det er måske lidt til den komplicerede side, men det er et godt eksempel på, at det der, som man synes, hvad er det for noget teoretisk pjat det her? Hvad kan vi bruge det til overhovedet nogensinde? Jamen her er et godt eksempel. Det kan faktisk redde menneskeliv. Emissionsberegning, jeg nævnte det tidligere, men der ligger en EPD også for energipæle, så hvis man vil arbejde sådan noget med LCA og sådan noget, jamen så ligger der noget materiale, man også skal bruge for energipæle. Og selvfølgelig den økonomiske analyse, som jeg har nævnt, jamen den er bare væsentlig. Al erfaring viser med grønne teknologier, det er først, når det bliver økonomisk, at der for alvor sker noget. Så for at runde af, energipæle leverer vedvarende varme og køling med overfladenær geotermi. Energipæle er billige, fordi der skal pæle i jorden uanset hvad. Så der er en forholdsvis begrænset meromkostning. Så det... Ja, altså du vil typisk have meget vand i jorden, også når du bruger energipæle. Det er typisk, hvis du har plastisk ler, for eksempel i Aarhus. Der har du det her paleogen ler. Men ellers er det typisk nede i de her ådale, at du bruger det. Og mange af vores byer ligger jo i sådan nogle ådale tæt på havet. Så det er ofte den. Ja, hvis, altså, det er selvfølgelig en forudsætning, man har brug for pæle, ellers giver det her ikke mening. Det kan jeg lige så godt sige. Så er det håbløst. Fremtidens byggeri har brug for køling. Passiv køling med energipæle, det er cirka 10-15 gange så effektivt som traditionel airconditioning, og varmen lagres i jorden til fyringssæsonen. Og der er en lang række undervisningstemaer, der knytter sig til energipæle. Tænk en gang, at integral regning bogstaveligt talt kan redde menneskeliv.